Nej, sådan skal du helst ikke ende, når du er ude og køre på rickshawcykel. Det er næsten ligesom at køre på en almindelig cykel, men særligt når man svinger, er der tre ting, man skal være opmærksom på. Hold farten nede. Ha' altid begge hænder på styret. Og sørg for at lave store, rolige, langsomme bevægelser, når du svinger cyklen. For at du kan bevare balancen på cyklen, så den ikke tipper til den ene side, så er det vigtigt, at du beholder din kropsvægt, altså din overkrop, over i den side, som du svinger imod. Selvom cyklen har en elmotor til at hjælpe dig op ad bakkerne, så må du aldrig bruge den, når du svinger. Du risikerer, at cyklen accelererer voldsomt lidt pludselig, og så vælter du. Ho, ho! Få lige fingrene væk fra det gashåndtag.